Horsens skal være kendt for moderne serviceydelser af høj kvalitet til borgerne. Og det er en naturlig forlængelse af det, vi i forvejen oplever. Høj vækst i kommunen, fordi vi har et godt brand. Men det er selvfølgelig først og fremmest for de borgere, der allerede bor her, at de skal simpelthen bare have nogle gode ydelser, en god skolegang, nogle gode sociale ydelser, nogle gode oplevelser på teateret osv. osv. Det er jo at få skabt nogle forslag for nogle af dem, der er tættest på kerneopgaverne, dem, der har erfaringerne med borgerne, og så egentlig gerne få hele deres tankesæt i spil i forhold til, at når vi så snakker om ressourcer, så er ressourcer mange ting. Altså ressourcer, det er ikke bare de penge, vi har på budgettet. Ressourcer, det er også, hvordan vi inddrager de frivillige, hvordan borgerne selv bliver meget mere medspillere og aktører i eget liv. Og det kan også være ressourcer i forhold til, hvordan vi kan spille sammen mellem det offentlige og private. At vi får flyttet vores fokus i forhold til den traditionelle måde, vi tænker på, i forhold til, hvad vi har at gøre med. Så det der med at inddrage borgerne, det frivillige, samarbejde med det offentlige og det private, der er der nogle muligheder i. Og så tænker jeg jo, at noget af det, vi har rigtig meget fokus på nu, og som mange af vores ledere jo sådan set har været med til at skabe, det har også været, hvordan får vi egentlig udnyttet digitalisering og velfærdsteknologien i forhold til de her velfærdsområder. Og det har jeg egentlig erfaring med i dag, at mange ledere er jo dem, der skaber og får nogle gode idéer. Så det skal vi egentlig have sat meget mere i spil. Og så skal vi selvfølgelig også være bedre til som samleorganisation at få valgt de rigtige idéer ud og få udviklet videre på det, hvor det giver en mere værdi. De får i hvert fald det ud af det, at vi får optimeret, vi får skabt nogle kerneopgaver, løst nogle opgaver i fremtiden, som også modsvarer de udfordringer, vi har. Og det vil sige, det der mere for færre. Og som bruger, jamen der handler det jo om, at de brugere, der er, at de også får et liv, som gør det mest uafhængige af andre. Hvordan kan vi egentlig klare vores liv med handicaps i alderdom, uden at være afhængige af nogle professionelle? Og det er jo der hele velfærdsteknologi og alt muligt andet kommer ind i forhold til at sige, jamen kan vi skabe en fremtid, hvor langt flere kan klare deres liv uden at have den der afhængighed.